Efter krigen i 1864 blev der sat hårdt ind for at integrere de tidligere hertugdømmer i det øvrige Tyskland. Et af midlerne var en storstilet udbygning af infrastrukturen i Nordslesvig. Planlægningsarbejdet med at oprette en småbane gik i gang allerede i 1883, men blev ikke ført ud i livet. Tanken blev genoptaget i 1892. Jernbanen skulle opføres inden for rammerne af den nye preussiske Kleinbahngesetz fra 1892, hvilken gav muligheder for at anlægge lokale jernbaner. Kleinbanerne var hverken beregnet til tung trafik eller store hastigheder og blev anlagt med lette skinner og med et sporbredde på 1 meter. Det satte begrænsninger på både akseltrykket og på makshastigheden, der ikke måtte overstige 30 km i timen. Der var mange forskellige udkast og planer til banens linjeføring. En af forudsætningerne var, at der skulle være en rimelig tilslutning til den eksisterende statsbane. Linjeføringen skulle endvidere fastsættes under hensyntagen til de kommuner, der viste størst interesse og som ville give et betydeligt tilskud til byggeriet. Efter mange diskussioner og afstemninger, møder og utilfredse lodsejere, der skulle afgive jord til banen, begyndte man i oktober 1896 med at afsætte linjen til banerne mellem Haderslev og Christiansfeld, samt fra Vojens til Rødding. Entreprenørerne begyndte jordarbejdet i juni 1897, og i juli var man i gang på hele strækningen mellem Vojens og Gramby, samtidig med det første anlægstog var ankommet til Christiansfeld. Åbningen af banerne var planlagt til efteråret 1898, men blev forsinket på grund af de mange uheld i anlægsfasen, med vogne der blev afsporet og lokomotiver der væltede. I marts 1899 var man klar til indvielsen. Der blev anlagt 4-strengede spor fra Statsbanegården, haltestelle am Stadtbahnhof vest for byen, forbi den nyanlagte Amtsbanegård til havnen. Transporten her foregik mod lokomotiver fra Amtsbanen. Der var blevet købt 9 lokomotiver fra Hagans fabrikkerne i Erfurt til ruterne. I år 1900 blev der købt yderligere 2 lokomotiver fra Ohrenstein og Koppelfabrikken i Berlin. Begge lokomotiver var de såkaldte Trambahn, eller sporvejslokomotiver, der havde et meget begrænset trækkraft og hastighed. De efterfølgende lokomotiver var alle fra Arnold Jung-fabrikkerne, der var tungere og havde betydeligt mere trækkraft. Den 1. marts 1899 blev banerne godkendt af politiet. Avisen Halmdal skrev den 3. marts. Det er ikke med befolkningens gode vilje og efter dens ønske, at der nu på dette tidspunkt er småbaner fra Haderslev til Christiansfeld og fra Vojens til Rødding klar til at åbne. Dette vilddygtige projekt vakte så stærk modstand, at det snart måtte falde til jorden. Samme dag kl. 11.55 ankom overpræsident fra provins Slesvig-Holstein, Ernst Matthias von Köller, til kredshuset Haderslev. Efter velkomsten begav selskabet sig til holdepladsen ved Statsbanegården, hvor det holdt 2 pyntede tog med hver 5 vogne. Præcis kl. 13 blev der fløjtet afgang. Med i forreste tog var et militærorkester, der skulle spille for at gøre turen ekstra festlig. Toget stoppede på turen ved alle holdepladser. Første stop var den nye Amtsbanegård, hvor alle steg ud for at besigtige de nye storslåede bygningslokaler. Von Köller ses her stående med hatten i hånden. Selskabet fortsatte så til Vesterrigs holdeplads, hvor der var opført en ventesal af træ. Ved Åstrupbro var der rejst en æresport omkring et led. Den måtte fjernes, da toget ellers ikke kunne komme igennem. Så drejede linjen mod nordøst til den grandpyntede station i Neder Åstrup, der var banens mindste
og havde et forholdsvis kort læssespor. Herefter fulgte over Åstrup station, hvor et musikkorps stod og spillede. Stationen her var noget større og opført i røde sten og havde et bindingsværksprydet overetage. Banen slog nu et slag mod øst til Vonsbæk station, der var opført cirka 2 km vest for selve byen. Her var der også opført en meget stor rejsesal. Så drejede banen mod nordvest til Vildfang holdeplads, hvor der var opført en ventehal i træ. Her foregik billetsalget fra verandaen for enden af den store gård Vildfang, der tilhørte kommuneforstander Theisen. Ved Sillerupgård blev der også anlagt en holdeplads. Her var der hverken ventehal eller sidespor. Billetsalget blev foretaget ved den nærliggende gård. Herfra gik det mod nord til Sillerup station, der lå i den nordlige udkant af byen, i nærheden af teglværket. Her var der både ventesal, restaurant, gæsteværelser og bopæl for stationsagenten. Von Køller forlod ikke vognen her. Derimod gik landråden sammen med flere gæster ind i ventesalen, hvor der blev solgt øl og postkort. Næste station var Fjelstrup. Ligesom i Sillerup var også her udkommanderet skolebørn. Stationen indeholdt foruden jernbaneekspeditionen også 2 restaurationslokaler og gæsteværelser. Fra Fjelstrup gik turen videre mod nordvest forbi Gammelby, der først fik en holdeplads i 1927. Til Faustrup, der var en af banens mindste stationer, men havde dog krobevilling og en rejsestal, samt et varehus opført i træ. Her stod børnene fra Bøgeskov skole og sang Schleswig-Holstein Merumschlungen. Sidste del af turen gik over Taps Å, øst om Tyrstrup Kirkegård, hvorefter banen drejede mod vest ind til banegården i Christiansfeld. Her blev selskabet modtaget af borgmester Merian, hvorefter banegården blev besigtiget. I byen var der opsat æresport og en pyntet allé frem til gæstgivergården, hvor der blev budt på smørbrød, øl og snaps. Herefter var der en rundtur i byen, inden toget kl. 16 igen tog turen tilbage til Haderslev. Her forlod de danske krigsdagsmænd selskabet og deltog således ikke i den efterfølgende festmiddag på Centralhotellet. Dagen efter den 4. marts blev Røddingbanen indviet under lige så festlige former, men uden overpræsident von Køller, der var rejst tilbage til Slesvig. Også på denne tur blev der standset ved alle stationer. Toget afgik kl. 13.30 fra den nye amtsbanegård i Vojens. Også her var det et militær musikkorps med toget, der spillede ved ankomst og afgang ved stationerne. Men allerede efter 3 kilometer begyndte dampen at slippe op, så toget helt langsomt kom trillende ind til Skrydstrup. Her blev opholdet en smule længere end planlagt, da toget igen skulle have oparbejdet tryk nok på kæden. På Skrydstrup station var der en mindre restauration samt et lille varehus. Herfra gik turen i vestlig retning til Uldal station, der var opført med gule sten nord for byen. Stationen her var forholdsvis stor sammenlignet med den i Skrydstrup, selvom byen var meget mindre. Næste stop var Bækskov, der lå 2 kilometer nord for Uldal. Bækskov station var en af de større, til trods for, at der kun lå nogle spredte gårde i området. På stationen var der krohold, 10 værelser og et rejsestal. 1 kilometer længere mod vest var der opført endnu en stor stationsbygning med restaurant og rejsestal, Kolsnap station. Stationen her var placeret på et ret øde sted, omkring 1 kilometer nord for landsbyen Kolsnap. Så fulgte Store Nustrup station, der var opført i den sydlige del af byen. Det var den næststørste station på strækningen mellem Vojens og Gram, og havde derfor også en noget større restauration.
Turen til den efterfølgende station i Lille Nustrup var ganske kort. Det var en af de mindre stationer, der godt nok havde et pakhus, men der var ikke opført rejsestal eller kvægfold. Herefter gik turen i nordlig retning, over Gram Å, til Østerlinde station. Det var den længste strækning på ruten uden stop. En tur på lidt over 4 kilometer. Banen drejede herefter mod vest til Vesterlinde station. I modsætning til de øvrige stationer havde Vesterlinde station ingen restauration. Så gik turen igen i sydlig retning forbi et stort teglværk, ned mod Gram station, der lå i nærheden af Gram Slot. Banegården var særpræget i opbygningen. Her var første salen opført med bindingsværk samt et tårn med løgkuppel i vestgavlen. Fra Gram station tog linjen en stor bue vest om byen, og efter 1 kilometer kl. 13.30 nåede indvielsestoget til Gram by. Her stod de danske krigsmedlemmer af toget i protest og holdt deres egen private indvielsesfrokost. Lokomotivet blev nu frakoblet og rangeret op på den anden side af vognene, hvorefter turen atter gik nordpå, igen med stop ved Gram Slot station, vest om teglværket og videre til Låslev holdeplads. Her var det kun åbent for godstrafik. Først i 1911 blev det også åbnet for persontransport. Fra Låslev var det igen galt med damptrykket op ad bakken mod Brændstrup. Her gik toget helt i stå, 150 meter før de nåede stationen, og måtte holde i 10 minutter, før det igen kunne fortsætte. Ved Brændstrup station var der opført et stort varehus i træ og en rejsestal. Selve stationen lå med gavlen ud mod perronen. Som mange andre steder var også her en modtagelseskomité samt skolebørn opstillet i rækker, der skulle synge et par tyske sange. Så nåede toget endelig til Rødding Amtsbanegård, der var endestationen på strækningen. De resterende indbudte gæster steg af toget og gik til Albrechtens gæstgivergård, hvor festlighederne skulle afholdes, inden det igen gik samme vej tilbage til Vojens. Samtidig med indvielsen af banerne mellem Haderslev og Christiansfeld og banen mellem Vojens og Rødding, var man også påbegyndt forbindelsen fra Haderslev til Ustrup, og derfra videre til Vojens. Hermed blev der etableret en rute hele vejen fra Haderslev til Rødding uden om Statsbanen. Ruten gik syd om Haderslev Dam og blev indviet 5 måneder senere, nemlig den 4. august 1899. Første stop efter Amtsbanegården var Sønderbro station. Der var her anlagt dobbeltspor, så godsvogne fra Statsbanen kunne på- og aflæsses her. Persontransport fra stationen blev der først åbnet for den 5. december i året 1900. Persontrafikken blev så stor, at man i 1905 besluttede at opføre en stationsbygning. Fra Sønderbro gik banen mod vest til Erlev Trinbræt, hvor der oprindeligt hverken var ventesal eller sidespor. Herfra fortsatte banen til Erlev Kro Trinbræt. Stedet er også kaldt for paragraf 5, opkaldt efter Pragerfredens paragraf 5, hvori der var aftalt en bestemmelse om en folkeafstemning i Nordslesvig. Efter Erlev Kro gik de i sydlig retning til Nørbygård holdeplads. Her var der en jordperron og et træskur, der fungerede som ventesal. Ejeren af gården, Nørbygård, var den tyske krigsdagsmand gårdejer Krag. Næste station var Marstrup station, der var opført i gulsten. Her var indrettet både krog og købmandsforretning, foruden en mindre sal og ekspeditionslokaler. Herfra blev der også lagt et spor til mejeriet. Fra Marstrup gik banen mod vest til Pamhule Trinbræt i sydenden af Pamhule Skov. Trinbrættet var hovedsageligt beregnet til de mange rejsende fra Haderslev til udflugtsstedet Christiansdal. Banen fortsatte mod vest
da den nåede Ustrup station, der også havde krobevilling. Stationen blev i 1904 udgangspunkt for amtsbanen til Toftlund via Agerskov. Herfra fortsatte banen mod vest til Høgelund station. Også denne bygning var i gulesten, mens varehus og kvægfold var, som de fleste andre steder, opført i træ. Så gik banen i nordlig retning til Gammel Ladegård station. Stationsbygningen var en af de mindre og havde ikke udskænkningstilladelse. Her var kun en ventesal, et kontor, en opholdsstue og køkken, samt 2 små værelser på første etage. Fra Gammel Ladegård gik sporet mod vest til Jernhyt, hvor det blot var et ladespor. Først i 1924 blev her åbnet et trinbræt med billetsal hos købmanden. Herfra drejede banen mod nordvest, hvor den, efter at have krydset Statsbanen, nåede Vojens amtsbanegård. Hermed var der etableret en amtsbaneforbindelse hele vejen fra Haderslev til Gram og Rødding. Som i de øvrige sønderjyske kredse havde også Haderslev amtsbane en forholdsvis kort levetid. I 1920'erne og 30'erne overgik stadig mere gods- og persontransport til bilerne, der kunne køre ruterne betydeligt hurtigere. Det resulterede til sidst i en afvikling af banerne. Ruten mellem Haderslev og Christiansfeld blev nedlagt den 25. juni 1932. Banen fra Ustrup til Vojens samt Vojens til Gram og Rødding blev nedlagt den 30. november 1938. Og endelig strækningen fra Haderslev til Ustrup, der blev nedlagt den 23. juni 1939. Straks efter nedlæggelsen af de enkelte strækninger blev der indsat oprydningshold, der skulle fjerne alle skinner og svælder. Hermed var epoken med de smalsporede amtsbaner i Haderslev slut.